something you should do and love yourself. My mama don't like you and she likes everyone, and I never liked to admit that I was wrong. Hvad så sammen? Velkommen til endnu en video af Prison her, og det er episode 2 eller 3, jeg kan ikke huske det. Men det er episode 3 eller episode 4, jeg kan ikke huske faktisk. Jeg tror det er episode 3, tror jeg. Jeg kan se her, at sidste gang vi var herinde, så har vi ikke så gode ting, men når vi får endnu bedre ting, så har vi fået det her dude. Og yes, og hernede har vi faktisk også fået ikke noget som helst. Og jeg skal lige få se her, I har fået en bedre baderum herinde, så vi kan gå ind og bade os lidt. Ej, hvor dejligt. Og så her kan vi gå herop og se Witchen heroppe. Det er vores lille sukkerkane her. Farm. Den kan vi gå. Ikke sukkerkane, eller ja. Og grunden til vi har det, er fordi jeg ikke folk kan se det. Nu kan vi godt se, hvad det er, vi har hernede. Vi kan se herover at der er lidt forandret her sidste gang vi var herinde, og det ja, vi har masser af det der brød her og sådan noget. Hvad for noget det er? Husk hvad det hedder. Ja, og fuck det er lige meget. Og her er vores ytterselv, hvis I husk det, og dem er til os. Men i den her episode skal vi snakke om alt noget, vi skulle have lavet. Det vi kommer til der allermest her på det kanalen, dreng, det er sket indtil videre. Godt stykker mega hurtigt foran til før, de ændrede det på musen, og den er blevet ret hurtigt faktisk indtil videre. Vi skal til at se. Ja, det der er sket her, er, at det er lidt nyt skin, og det er lige nu efter en graphics, der kan lave MT intro til mig, og en banner. Og hvis I gør det, så er det mega fedt. Hvis I giver det til os, fordi vi har brug, altså lige nu på min kanals vejen har I brug for nok nye graphics. For det vi har banner, det er altså det er lidt for lille, altså ikke for lille, men det er lidt smule, altså man er lidt for lille, men det er også fint nok. Altså, jeg har brug for et banner, og jeg har også en kalender lige nu, hvornår jeg skal optage til det. Så i morgen kommer der ikke noget videoopbring, det kan jeg sige til jer, fordi det har jeg sagt synes, fordi det i morgen skal jeg til fodbold, og den når jeg fanden. Men måske ikke, altså jeg kommer hjem klokken 3 eller noget, ikke? Og så spiller jeg måske til klokken, altså lidt senere, for der i morgen bliver jeg tit bestøvet, og så kan jeg ikke, og så nogle gange siger, skal du ikke bare sætte skødt op et eller andet. Ja, men det kan jeg ikke, drenge, fordi jeg skal være klar til fodbold, og det når jeg fanden ikke. Altså den der video skal bare til tid, og så der kommer bum, så skal jeg kigge i den, altså det tager en tid. Altså jeg ved ikke, jeg kommer til at gere den i, lige efter jeg kommer hjem fra skole, og den bagefter. Det ved jeg altså ikke, dreng. Men den der bliver uploadet, og så må I hygge den video her. Sådan, det må I sådan hygge. Men jeg kan love for, at måske kommer en video, onsdag, okay. Jeg lægger op dagen. Tirsdag kommer en video med, skal se. Måske, altså det kan virkelig at det kommer ud der, men det kan vi prøve at finde ud af. Og weekenden kommer jeg mest af SMP, men der har jeg ikke helt fået at køre endnu, fordi jeg har ikke fået SMP endnu. Så hvis I kan gøre den sin server til mig, så kan I måske allerede må mig til join, fordi så kan jeg måske allerede. Og hvis egentlig jeg måske har en server, så jeg kan måske besøge, og så kan jeg måske, hvis jeg kan måske lave recording derinde. Men det kræver nogle ting, jeg skal recorde derinde, for det er ikke så let. Altså bare sådan her, bum, så optager jeg vejen. Nej, det går det, dreng. Jeg måske overvejer også, at jeg måske få penge for det, fordi jeg synes, jeg er bare lidt træt af, at jeg skal tage et kort på nogle. Altså, det går på kort, der for min vejen. Altså, det er ikke sådan, at betale for det. Altså, han betaler ikke for det. Men jeg synes bare, det er ret sjovt at lave besøgepisode, fordi jeg synes, det er skide sjovt, og jeg synes, det er skide sjovt for jer. Det kan jeg synes, især, at jeg har lavet nu. Så måske, hvis der er det kan også mest, at vi har nogle servers, vi skal besøge og alt det ting. Altså, det kan jeg sikkert godt forstå. Og grafikken er lidt bedre i videoen, det er jeg glad for. Han vil fix, og jeg kører meget mere FPS, fordi jeg kører Warheads back. Den kræver ikke så meget FPS. Så jeg håber ikke i den der intro, som jeg har fået. Og det håber jeg ikke, I synes, den er mega fed. Og måske var den ikke ekstra dejligt. Så der er ikke så meget at snakke om. Og hvad var der B-vagt? Hvad så vagt? Er du lige op toppen? Nå, kan vi skåre? Ej, hvor fedt. Skal vi prøve sammen? Nej. Så det, hvis rigtig mange af jer har lyst til at have et skin af mig, så kan I meget velkommen. Det skin er jeg selv lavet. Kan I se det selv? Så hvis I vil have et skin af mig, så kan I bare spørge mig, eller spørge en anden, det er jeg ligeglad med. Og det er B-senderen, hvis I skriver til B, og ikke B endnu selvfølgelig, så
Så vil jeg da nok godt lide det der, fordi så vil ikke, de skulle lave YouTubers eller nye sætter eller andet pis. Jeg har godt lide en pickaxe der, og så kan vi se, hvor man kan bestemme, hvor man kan tage her nu. Og så vi kan tage det der donate. Hvis vi får her, vi får ikke særlig gode ting, når man har vi ser her. Vi kan lægge det her i, tænker jeg lidt, og varme det op. Fordi vi kan bruge noget masser af jern til, at vi kan mange money. Det giver mange penge der. Og så har vi også det der. Og ja, lige nu leder efter musik på videoerne, for jeg synes det er interessant, at man kan høre det der baggrundsmusik der, og det skal jeg nok få fundet af. Og den er for skaffet det af, og vi har rigtig meget kul faktisk indtil videre, og vi har ikke så meget diamanter. Vi har kun to stykker, men det er sviner. Så lige nu leder jeg faktisk efter en MC-intro og et nyt banner, hvis I har lyst til at flere, der kan lave mit til mig og sådan noget. Og ja, måske bliver det stream i weekenden, måske. Altså, jeg kan ikke streame i morgen, fordi nu skal jeg til fodbold, så det er nok lidt svært, desværre, hvis jeg gerne vil streame, men jeg håber, jeg synes, det er fint nok. Altså, det er ikke hele tiden, jeg streamer, dreng, det skal jeg lige fortælle. Jeg streamer ikke hele tiden, jeg streamer ikke hver dag, altså på dagen, selvfølgelig. Og ja, det er også mere at snakke om, at der kommer måske en prisonvideo i weekenden. Det kan man ikke vide. Altså, jeg kan ikke lave en prisonvideo derude. Fordi det skal meget hårdt med pengene med altså jeg passer lidt på med pengene, fordi vi har også noget, der bruger til rank op. Men jeg ved ikke, hvor man kan se det. Nej, jeg ved ikke. Så kanalen der bliver nok måske allermest af ske, eller måske allermest prisen, fordi jeg optager mest om mandagen, og så kommer den ud, og så skal jeg den her type fandejl der. Og i dag har jeg ikke været i skole, fordi jeg var træt, og jeg bare ikke overveje til det. Det kender jeg ikke godt. Det går Pickens skyld, at jeg pikkede faktisk ikke på skole. Jeg kan bare ikke at være ærlig. Jeg sov faktisk ud med det. Jeg var helt ude med det i går, fordi jeg skulle så bygge Fedt Spawn til en, og ja, jeg gjorde alting for ham. Så det tror jeg håber, I synes, det er fedt spawn, så kan jeg måske bygge for jeres server, men det kræver også noget til. Fordi det er spawn, det er det spawn, jeg har bygget det i historien. Okay. Det er et spawn, jeg stod og tænkte på. Så det er store ting på det, og sådan nogle ting, altså. Så jeg håber, I virkelig synes, det er fint nok. Ja. Og grafonen der, det ved jeg godt, jeg har en lort grafon, der ikke er så god. Altså, det kan jeg godt forstå, fordi jeg leder som en, der er på 12 år, ikke? Altså, det... Ja, det kan jeg godt synes, kan jeg forstå, at I synes det. Så overvejer jeg måske at købe en mikrofon. Det har jeg haft før i tiden. Det var en helt, jeg tror det var en hvid en, og så købte jeg sådan en dummy. Den havde en god lyd. Problemet var bare, at den var ikke så god til at optage, synes jeg. Den havde sådan en lang ting, og så kunne man ikke skubbe den anden vej, og så hvis den der banklyd der. Så kunne man bare ikke gøre det. Så hvis jeg den banklyd, kunne man ikke ramme til mikrofonen. Det var lidt sorry for det. Så det var vist det, beklager mig for det. Og kun til at vi har så meget diamanter, det ved jeg faktisk ikke hvorfor. Altså jeg tror vi kan få rigtig mange penge for det, eller så kan vi også lave måske fuld diamant, det ved jeg faktisk ikke endnu. Men det kan jo ikke komme til det på noget tid, fordi vi kan bare blive så lidt mere lyst til, fordi vi behøver ikke betale for den hver dag eller noget pis, altså. Så hvis I har givet mig subs og ramme de der 10 subs der, så må I gøre noget, dreng. Fordi vi skal vi rammer de 10 der, så kommer der en sub special. Og det bliver mega fedt, fordi det kommer måske være en SG-video, eller måske noget donate her, så giver vi det her armor her, som jeg har her på serveren. Og så kan vi få det, skal vi også noget jernarmor. Og plus også en gratis skin til jer derude. Og en gratis recording på jeres server, så en besøgvideo også ud. Så det bliver en gratis der, og I skal deltage, og de rammer de 10 der. Så det er en video, hvordan I skal gøre. I skal se et eller andet, og så skal I sige B eller A, eller det ved jeg ikke lige nu. Det bliver spændende. Og en cave, det kommer jeg ikke få lov til, det kan jeg godt glemme, for jeg vil ikke give min cave ud den her gang. Det tør jeg ikke, det kan jeg ikke. Jeg ikke det er ondt, men jeg gider ikke give min cave ud den her gang, for jeg har prøvet den masser af gange. Og så går den tid, så kan jeg ændre den først om en dag, og så kan jeg have det tilbage med et gider bare ikke til det, til at gå ind i ting der. Så det kan jeg godt, det er ikke for at være ondt, dreng, det er ikke for at være ondt med jer, og så ikke nogen andre. Det er bare fordi jeg gider give min cave ud. Så men kæben, den tog mig lidt til at lave, altså farven. Så ja, det skal synes jeg bare så meget nice, fordi jeg tog mig også lidt tid at lave det. Og finde ud af, hvordan det skulle være. Så det tog lidt tid at lave det. Men jeg ved ikke helt, hvad I synes, måske noget af det ser pænt eller nice ud, vi kunne få sagt, og det ser ud.
sådan ser det indtil videre, men det bliver juletid, hvor jeg skal lave en nissehue på det. Det kan godt være. Det er fedt. Og ja, jeg har sådan en 12-årig stemme, det er virkelig faktisk ret dyb stemme, det beklager jeg mega meget for det. Hvis jeg overvejer at købe sådan en stor mikrofon her, ej ikke en stor mikrofon, men sådan en lille bitte mikrofon, man kan få sådan en blå-agtig en, men den tror jeg ikke købe, for den kan stadig være på mit bord. Så skal jeg bruge den til at skulle til, altså jeg køber sådan en, drenge. Det er fordi at mikrofonen, den fylder halvdelen af mit bord, seriøst. Mit bord er så lille, at det ikke kan være på mit skurebord, så hvis jeg har et lille bitte skurebord, og en computer herovre, den er inde i, ja, ikke sige det, men den er inde i stor ting-agtig, sådan den kan være der, ikke? Sådan der mere plads. Og så har jeg en mappe ved siden af mig, hvad det for en dato, hvad jeg skal, eller blablabla. Jeg glemmer tit tingene. Så kan jeg se, hvornår jeg skal optage og og sådan noget. Det er det, jeg bruger tit. Og så måske overveje en setup-video, det kan godt være, at jeg gør det, men jeg har ikke helt en iPad endnu, desværre. Og så vil jeg måske prøve at vise jer, hvordan jeg ser ud, og så skal jeg prøve at se det, og måske købe kamera. Men det er kraftigt, det kan jeg love for, og det har jeg ikke nok til at købe, fordi jeg har en jeg kan ikke sige, at jeg er en vatterøv, fordi jeg har brugt nogle penge også på nogle andre ting. Altså på min jeg har købt min mus her i sidste uge, og den bruger jeg ikke lige nu, fordi den er lidt smule mærkelig, så jeg bruger måske, hvis jeg gider til på den, og på den her mus, som jeg altid har brugt i videoerne. Og så kan jeg også bare godt bruge til altså den her bruger jeg måske til at ske, men jeg kan bare ikke lade være at bruge til musen. Den er pissegod til at ske, fordi det er sådan en det er sådan en Logitech mus, den er sådan grøn, og så har jeg også fået en musemåtte med i julen. Jeg tror jeg fik den i julen. Jeg tror det er et år siden jeg har haft den her. Og den er meget bevægelig at have, den er sådan lidt svær at styre, man har en stor hånd. Jeg har sådan en ret kæmpe stor hånd til min mus, men den er fin. Så ikke så meget at sige. Det vil jeg sige ret mange tak for så meget i den her video. Jeg håber, at smider et like og smider en gerne et sub, hvis I synes videoen er ekstra federe. Og så håber vi ses i næste prisvideo, eller måske en KitPP episode. Så jeg håber, I kan join serveren, og ja, vi ses i næste video. Hej hej!